jeg tror, det er en rigtig god idé at afvikle Q-dag, og jeg tror, at der er kvindelige trænere og ledere, der deltager i det, fordi at det er noget, som de ikke kan få andre steder. Altså, det er et lille forum, hvor de kan få lov til at nørde og møde ligesindede. Vi ser ikke så mange kvindelige toptrænere, men det er legalt at være passioneret for sin sport, også som kvinde, og man gerne vil det. Og det at møde andre, og ikke mindst se og høre nogle rigtig gode oplæg af kvindelige rollemodeller, det er rigtig vigtigt, at DHF også kan byde ind med det. Håndball, det er spesielt at det kun er kvinner som er samlet, fordi i håndballverden så er det et mannsdominert miljø. Det finnes ingen arenaer hvor det kun er kvinner, så derfor er det utrolig viktig å samles og møtes i sånne anledninger. Det skaper relasjoner, skaper nettverk. Jamen, jeg tror, det at man mødes med ligesindede, og man har noget af den samme dagligdag, det giver jo både inspiration, det kan også godt give svar på nogle af de spørgsmål, hvor man selv går rundt og tumler med i dagligdagen. Your eyes are hard, because perhaps you can interpret more. Yeah? Jamen, jeg har valgt at tage med til Q-dag i dag, fordi det er egentlig tredje år, jeg er med. Og jeg synes, at den her oplevelse med at få de her kendte mennesker, der kommer og fortæller min historie og hører om deres erfaringer, er noget, jeg tager rigtig meget med fra. Jeg synes, det her med at opleve, hvordan det er at være kvinde og hvordan de er kommet frem, er noget af det, jeg synes er helt vildt spændende i hvert fald. Jamen, jeg har valgt at tage med, for det er min første gang den her dag, og jeg har valgt at tage med for at få noget inspiration til, hvordan man kan være kvindelig træner i dansk håndbold, som er utrolig præget af mandlige træner. Og jeg mener helt sikkert, at vi har noget, vi kan, som man ikke kan. Og der kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre nogle andres, også lidt kendte. Ja. Og deres syn på, hvad de har gjort, og hvad er nogle gode råd og sparring med de andre, der også er her i dag.